Jeg vil fortælle om Danmarks første partier og opstå med alle partierne i Danmark. Det første parti var Højre i 1866, Venstre i 1870 og Socialdemokratiet i 1871. De har alle rod i Danmarks urbanisering, som er overgangen fra landbrugssamfund til industrialiseringssamfund, altså hvor arbejdspladserne kom i stor grad ind til byerne i fabrikker og sådan noget. Senere i 1905 blev de radikale Venstre stiftet som en afskalning for Venstre, fordi de var uenige. Fra perioden 1866 til omkring 1920 stemte de forskellige borgere i Danmark på bestemte partier, bestemt af ens arbejde og erhverv. Bønderne stemte på Venstre, borgerne i byen, virksomhedsejerne og embedsmændene, de stemte på Højre, som i dag er konservative. De konservative. Husmænd og lærer stemte oftest på radikale Venstre. Arbejderne stemte således på Socialdemokratiet, og Socialdemokratiet blev stiftet som en protestbevægelse. Men i 1930 indtog de en plads med ansvar i et regeringsparti. De 4 gamle partier har alle rødder i en ideologi. Højre, altså de konservative, har en ideologi i konservatismen, Venstre i liberalismen og Socialdemokratiet i socialismen, og de radikale Venstre i socialliberalismen. Andre partier opstod i venstrefløjen som afskalninger af Socialdemokratiet. I 1920 opstod det kommunistiske parti, som har en ideologi i kommunisme, som er en meget ekstremistisk form for socialisme. I 2. verdenskrig skete der en masse ting. Det kommunistiske parti og Socialdemokratiet, som var i regeringspartiet dengang, de samarbejdede med tyskerne, da vi var besat af dem. Og ud af det skete der sådan nogle konsekvenser for en masse husmænd og sådan noget, som ikke havde noget at eje. Ud af det blev SF så dannet. På grund af ungdomsoprøret i 1968 og deromkring, altså der hvor hippierne kom til og sådan noget, så blev venstresocialisterne dannet. Senere hen, så på grund af en masse afspaltninger og andre løse partier og andre løse mandater, de dannede så Enhedslisten i 1989, som er det mest socialistiske parti, vi har i Danmark indtil videre. Så var der en masse andre populistiske partier, som er en masse populære partier. De har egentlig ikke rødder i en bestemt ideologi, men erkender sig til mere bestemte politiske former og sådan noget. Fremskridtspartiet, som i dag er Dansk Folkeparti, opstod blev meget populært, fordi at de var imod så høj skat, og derfor ville de have skatteprocenten ned. Men omkring 1995 så blev det væk. Det kom væk, og Dansk Folkeparti blev stiftet med Pia Kjærsgaard og alt det der. Samtidig i 1973 blev Centrumdemokraterne dannet, fordi de støttede parcelhusejere og bilister dengang. Kristelig Folkeparti blev stiftet i 1970 på grund af det ungdomsoprør, der var. De var imod fri abort og fri pornografi. Men senere hen er de blevet stiftet til Kristendemokraterne for at have en lidt mere ideologi, i stedet for bare at være et populistisk parti. Og de er sådan set konservative i dag. I 2001 blev Liberal Alliance stiftet, det skal være det der. Og det blev de, fordi de mener, at Venstre, som skulle være det mest liberale parti i Danmark, havde svigtet de liberalistiske idéer.